Vi har valgt emnet realisme inden for forståelse af magtrelationer, og det går overordnet ud på, at man mener, at der vil være konflikter mellem staterne, og derfor så må det håndteres ved krig eller trusler om krig for at sikre sin egen stats sikkerhed. Man mener i realisme, at man skal tage udgangspunkt i virkeligheden, og at historien den vil gentage sig, så hvis det er sket en gang, så vil det ske igen. Realisme det fokuserer på, at det er meget konkret, og hvordan virkeligheden egentlig er, og så handler man derudfra for at få sin egen vilje. En rationel tanke bygger ikke på ønsker og komme, og man er derfor tit pessimistisk eller negativ. Så mener man klart i staterne, og det bygger på magt, så den største nation eller der stimulerer den største. Det fungerer fred, hvis magt eller en supermagt ikke står der ikke konflikter mellem de her, og så præg af en super, det hvis det er alene om vigtige land, og man har mulighed politisk verdensindflydelse, og så har man mulighed at komme i en individuel holdationens mål. Og store så en mindre og stor indflydelse kan være på områder for produktion, og det er modsmagt, som skal være altid. Og her når der kommer de næste og får mindre indflydelse. Hård magt, det er påtvungne adændringer, og eksempel i form af indgreb eller økonomisk. Og inden for realismen, der snakkes om, at der er en form, fordi der er et nationalt system og en regering, for så er hver stat suverænt over den. Og det vil også sige, at hver stat må tage vare på egen sikkerhed, og hvis man vil have en større sikkerhed, så må man gøre selv og alliance få en bedre måde. Og en kritik af realisme som magt, det er, at man vil, at pessimistisk det er egentlig ikke kun så umoralsk som med den post, at mennesket det tror på fremskridt i den internationale politik, og vi i den demokraten har med på diplomatisk. Og så har man også inddelt realismen i to, den moralsk alliancer og internationale systemer, som der er med USA. Den er lidt en, man mere betegner som tiden før den realisme, det er det, man overtager byen Palmyra, og modstandsgruppe islamisk. Så den der går stat ind i Myra med hårdt, var de 400 og kunne overtage by, samtidig da han tale med deres hårde magt, at de lige overtaget by, mange for dem. Her og realisme ligesom beskrevet, fordi de er ligeglade med parti og om tingene, men ligesom har fællesskaber ud i hvad kun de har håndteret, og derfor så har USA valgt ikke konflikten med byen Palmyra, fordi at det ikke har mod USA. Så derfor kan man tegne det som en måde.